Mens familieafdelinger i hele landet kæmper med at lave børnefaglige undersøgelser inden for de tilladte 4 måneder, har Varde Kommune udviklet sin egen metode. Her fortæller de, hvordan de gør. Processen den er sådan nu, at for det første så får alle at vide fra starten af, både familien og de samarbejdspartnere omkring, hvad er det, der er vores problemformulering. Vi laver simpelthen en problemformulering. Og hvad er det, ud fra den, der bekymrer os. Den problemformulering, den sender vi ud til alle sammen med en plan over, hvornår er det hvilke møder. Det er simpelthen planlagt fra start af det hele. Og de ligger som regel inden for en 14-dages periode, cirka. Der er samtalen med forældrene, med barnet og med hele netværket. Det bliver samlet til det, vi kalder dialogmøde, i stedet for en skriftlig udtalelse. Og fordi vi ikke skal hente de skriftlige, så har vi heller ikke det der ventetid på, hvornår får du noget, hvornår hører du noget. Plus at forældrene er selvfølgelig med og hører de her mundtlige udtalelser og har mulighed for at undre sig, hvis der er noget, de ikke kan genkende, eller omvendt skolerne kan spørge ind til noget ved forældrene. Og vi kan derfor allerede snakke om, hvad kunne vi måske gøre anderledes. Og forældrene og skolen og alle ved, jamen den og den dato er de færdige med undersøgelsen. Så alle ved, hvornår kan vi regne med, at det sker noget.